Ja, nu kan jeg så sige velkommen til dig, Søren Vindervald. Du er webmaster for FC Barcelonas fanklub her i Danmark. Og også velkommen til dig, Ian Foss. Du er præsident, som man måske kan se på din trøje for Real Madrids fanklub her i Danmark. Og lad os da begynde med dig, Ian, først. Cristiano Ronaldo til Real Madrid. Hvad betyder det for sådan en klub og for dig som fan? Det betyder rigtig meget. Især for selvværdet hos alle os stakkels madridistas, som har haft et rigtig, rigtig hårdt år. Så jo, det er en stor dag i dag, og vi er glade, tror jeg nok, alle sammen. Søren, er I begyndt at ryste lidt i bukserne i Barcelona? Overhovedet ikke. Altså som Barca-tilhænger, så er det lidt blandet følelser, man hører om sådan noget her, men umiddelbart så er vi jo sådan ret ligeglade med, hvem Real Madrid køber. Hvorfor? Jamen altså, de må købe de spillere, de føler, der er de stærkeste, og det er jo altid ret at møde hold med gode spillere, men altså det gælder om at koncentrere sig om sit eget hold og hæppe på det. Ja, men hvis de kommer med et bud på Messi, ikke, så vil du ikke være så glad. Ham skulle du helst ikke købe, det er helt fuldstændig rigtigt. Men altså blandede følelser, fordi altså, selvfølgelig er det dejligt at skue op mod de allerbedste hold, og det er da godt, at de køber nogle af de verdens bedste spillere. Nu køber de verdens næstbedste spillere i Ronaldo, og det er fint. Og så kommer der helt sikkert nogle gode underholdende kampe ud af det. Det bliver dejligt, at 2 hold kommer til at spille flot fodbold i spansk liga. Men Ian, verdens næstbedste fodboldspiller, siger han så. Du er jo nok ment, det verdens bedste fodboldspiller. Er det sådan en spiller, der skal til for at vinde for Real Madrid? Det gør det jo ikke alene i hvert fald. Men jeg vil sige, at det er en rigtig god start med både Cristiano og Kaká på samme uge. Så Villa i morgen måske, og så et par defensive forstærkninger næste uge, så har vi i hvert fald et godt fundament. Man kan jo sige, at I kommer ud af en sæson, hvor Barcelona vinder det hele. De har vundet pokalen, mesterskabet og Champions League, og I står tilbage i Real Madrid. Ja, om ikke med håret i postkassen, så dog med en lidt kedelig følelse måske. Er det så nogle store indkøb, der skal til for ligesom at få moralen op ind i en ny sæson? Jamen det er det, og som jeg siger, så tror jeg, at selvværdet har lidt rigtig meget de seneste sæsoner. Faktisk også selv, da vi blev mestre, så var det sket det ikke med nogen prangende manér. Så jeg er helt sikker på, at man vil gerne have det her store, spektakulære spil tilbage til Bernabeu, og det betyder rigtig meget for Real Madrids fans, nøjagtigt ligesom det gør for Barcelonas fans. Men Søren, hvordan har du egentlig som fan af Barcelona at se rivalerne bruge de her mange penge på at købe sig til et hold? Det er måske en overdrivelse, men i hvert fald at gå ind og købe så store profiler, for det har I jo ikke gjort i Barcelona på samme måde. Nej, altså det er noget, man har set før i Barcelona. Jeg ser, da Pérez han var præsident sidste gang, så købte han jo også alle de store stjerner, og det er hans måde at drive klubben på. Barcelona har jo en helt anden måde at drive det på, så jeg synes, det er fint, at de gør det på den måde. Det er den måde, de vil drive deres klub på. Barcelona gør jo det, de har deres spillere stort set fra egen avl. Da Champions League-finalen blev spillet, der var 7 af de 11 spillere i startopstillingen. Det var rent faktisk spillere, de selv har haft i klubben, siden de var drenge. Og det er jo en helt anden måde, end at købe 3, hvis de nu køber David Villa, at købe 3 verdensstjerner og stille det op. Så det er 2 helt forskellige politikker med hensyn til at skabe et hold, der skal mødes. Og det gør det jo som også spændende at se, om deres milliarder er til næste sæson, om det gør forskellen, eller om Barcelonas ungdomsarbejde er stadig dem, der står stærkest bagefter. Det bliver en spændende kamp i kampen, kan man sige. Hvad siger du til den måde at skabe sit hold på? Altså helt forskelligt her, som Søren siger, fra den måde Barcelona gør, at man går ud og køber de færdige stjerner til en dyr pris? Altså, jeg synes lidt, det er noget romantisk bagl at komme med, fordi at det holder jo kun så længe, man har spillerne til det. Og Barcelona har været rigtig dygtige og heldige til at hente nogle helt unge spillere, som udvikler sig til verdensstjerner. Og det er selvfølgelig rigtig godt, og det er en god og billig måde at gøre det på i hvert fald. Men altså, alle klubber er købeklubber i dag, og Barca har et rigtig godt kuld nu af egen avl. Men det kan se helt anderledes ud om 5 år. Altså, og så er jeg sikker på, at Laporta han også får en lidt større penge på lommen. Måske ikke helt i samme størrelsesorden, men jeg tror ikke, at den der romantiske tilgang, den altid bare holder vand. Altså, det tror jeg ikke. Og Laporta er præsidenten i Barcelona, skal vi måske lige nævne. Ja, og er I romantikere, så sidder der med UNICEF på maven, og det kan jo næsten ikke blive mere sådan heldigt et eller andet sted. Nej, men romantisk, det er da et fint ord, man vil sige. Barcelona har en politik og en holdning til, at tingene skal gøres på en rigtig måde, og de har i dag klart meldt ud, at de vil aldrig nogensinde betale 700 millioner kroner for en fodboldspiller. Og det er der også mange andre, der mener. Altså Platini har også været ude med nogle udtalelser omkring, at jeg synes, det er en helt forkert måde at gøre det på, at det ødelægger markedet, og at klubberne må finde sammen om nogle spilleregler, også uden for banen omkring de her ting her. Så der er jo mange forskellige meninger omkring, hvordan man gør det. Og Barcelona vil ikke betale, det kan da godt være om 5 år, når der er en anden præsident, at han har en anden holdning, fint nok med det, men som det ser ud nu,
så ved jeg ikke, om det er romantisk. Jeg tror mere, at det er lidt realistisk ikke at gældsætte sin klub for at købe spillere. Men kan du ikke forklare mig, hvordan du mener, det ødelægger markedet? Vi har jo set den ene spiller efter den anden blive handlet for 60 millionbeløb, og det er bare steget, og pengene er jo kommet hjem. Det har vi jo kunne se i nogle tilfælde med David Beckham og trøjesalg. De kommer jo ind igen. Ja, jamen altså, hvis man kigger på Ronaldo som en forretningsting at gøre, altså en business case som sådan, så tror jeg måske godt, at det kan være en meget god handel at give 700 millioner. Der skal godt være mange trøjer over disken og nogle gode reklameaftaler i stand. Beckham viser jo at være en god handel ud fra det synspunkt. Han lavede ikke så meget på banen, som man nok havde forventet, men han tjente penge hjem til klubben. Så fra den vinkel, hvis det er den måde, de vil gøre det på, så er det jo fint nok ud for økonomien, men spilleren skal også præstere noget på banen. Når jeg siger, at det ikke kan være så godt for markedet, så er det jo, det vil jo øge priserne andre steder på nogle spillere. Det kan gøre forskellen større mellem de store klubber og dem, der gerne vil derop. Det kan være sværere for andre klubber at komme med, så det måske sådan lige bliver den der lille gruppe af klubber, der har pengene og afgør det hele. Ja, hvad betyder det her køb, der så nu er kommet med Ronaldo og så nu også Kaká i går? Hvad betyder det egentlig for din fascination for spansk fodbold, når du sidder herhjemme? Jamen, det betyder selvfølgelig noget på kort sigt, at de er i klubben lige nu. Det er da sjovere at have nogle rigtig gode spillere, end at have nogle mere middelmådige spillere. Men altså, fascinationen bliver ikke hverken større eller mindre, passionen gør bestemt heller ikke. Men, hvorfor ikke? Nej, men altså, klubben vil altid være større end de spillere, der er i klubben. Men det skal da ikke være nogen hemmelighed. Jeg glæder mig rigtig meget til at tage ned til efteråret og se nogle lidt bedre spillere på banen måske i år. Altså, du har ikke noget problem med, at man bruger den taktik i din favoritklub at sige, at vi køber de her helt store navne til så uhørt mange penge, som gør, at du skal give 500 kroner for den trøje, du sidder med der, og endnu mere for at komme ind og se kampene? Nej, jeg tror også, at der bliver givet 500 kroner for Barca, tror jeg, selvom der står UNICEF på. Og det giver sikkert også rigtig, rigtig god reklame, at man har UNICEF på. Men nej, det har jeg ingen problemer med, og som jeg ser det, så er jeg sikker på, at Cristiano han ender nok med at være et relativt billigt køb, når vi kommer til at se på indtægterne. Og må jeg så ikke lige til slut spørge, hvordan I skal ved Barcelona af pinden i næste sæson? Jamen, David Villa i morgen, så tror jeg i hvert fald, at de får kamp til stregen. Jeg går ud fra, at du mener, at Messi han nok skal smadre Real Madrid alligevel. Jamen altså, jeg er ikke så urolig for det. Altså, Barcelona mødte Manchester United i Champions League-finalen. De havde Ronaldo med, og han spillede i 7 minutter, og så kunne han ikke mere. Så jeg er ikke så urolig for det. I skal begge to have tusind tak, fordi vi kom herind og debatterer profilen og stjernen og alt muligt andet, Cristiano Ronaldo. Ja, og med de ord så er det blevet tid til en vejrudsigt, så hviler vi på benene imens.